Tommy Seeberg blev hyldet til premieren på Seeberg-musicalen i Fredericia. På den røde løber fortalte hans børn om deres bedste minder om deres far. Det er nok, da vi skrev sangen sammen ude på bakken omkring mit tøjdyr Ninus. Ja. Og hvornår var det? Det var jeg der. 12-13 år. Ja. Er det noget, man får lov til at se i musicalen? Det gør man desværre ikke. Det var måske sådan lidt dårlige ting at trække fra, men det gør, lige den får man ikke. Men der er en hyggelig situation, hvor vi er tivoli sammen og spiser citronformage, som var hans livret. Ja. Savner du ham? Helt vildt. Vanvittigt. Det kan ikke siges nok. Jeg har enormt mange gode minder med min far. Så det vil være umuligt for mig at sige et minde. Altså, jeg savner alle de gode tider, juleaften og på ferie og alt det der, ikke? Men også bare den kedelige hverdag var jo også dejlig. Altså, det synes man jo i hvert fald nu, når man ser tilbage. Efter forestillingen blev familien selv hyldet på scenen af publikum. Det er utroligt, at det er nødt til at spille for. Vil det godt give en kæmpe stor tak og hånd til familien Seeberg.